Vi optager nu. For helvede. Rolig. Hvor lang tid skal den vare? Det er ikke sådan i morgen. For helvede, kan vi bare fælder. For helvede. Kører næsten cirka 3 km i timen. De kører 3 km i timen. Jeg kører 5-10 km. Hvad hedder du? Bare søn. Nej, jeg hedder Geo. Geo Ravn. Han hedder Geo Ravn. Og det er mine ninja. Ja, så hedder jeg Gert. Okay. Og jeg hedder Gert. Så jeg hedder Martin. Wait a minute. Kilo røv. For helvede! Hvad? Sig det godt, så kan jeg ikke køre mere. Okay, det skal jeg have dæk på. Nej, du skal have fandme mig ind. Bare kæft! Rolig! Slå den dæk! Rolig, det skulle da være vælt, mand! Ja, men for helvede, jeg skal høre tværlig pæt dernede. Den var 1 minut. Den var 2 minutter. 2 minutter var den. Jeg bare stoppe nu. Nej, 2 minutter. Men for helvede, det skal have tid. Vi er